Hvor lang kan den blive? Hvor lang den kan blive? Fandme blive lang, kan den? Så er vi alle sammen klar. Nu ser vi normalt ud alle sammen. Dags du. Hov. Hej. Vi glæder os. Alle glæder sig her. Mere tog. Bare lidt mere. Au. Og nu vil trække toget. Vi er klar. Ej, jeg har 20 meter. Masser af plads. Tog. Masser af plads til alle marker. Nu kommer der bare om her. Der kommer bare om her. Den bliver ved med. En mere. Man må ja. Alle marker klar. Så er det bare fuld over den vej. Hold nu den lille brud. Det er sammen med skidt. Hvor? Ikke? Det er ikke sådan, når man er tyroler. Hvor er den her? Det siger du til. Bare skal den her. Yeah. Godt, sæt mig derop. Det skal ikke være noget problem. Der kan jeg godt sidde. Jeg er trods alt. Ja. Nu har vi lavet en dejlig meget fyre. Jeg har ikke fast. Jeg kommer! Husk på! Så kan man høre. Hvad så, Robin? Hele tager. Tænk lige det hele tager. Er det ikke mig, der har højt? Du bestemmer, eller hvad? Jeg bestemmer lige over nu. Hvad så? Er du klar? Er du klar? Nej.